Du starter på mit forløb helt uvidende om hele den her verden, og allerede på en måned har du rykket dig sindssygt meget. Du har fået dit første samarbejde her efter en måned i mit forløb. At vi laver en aftale, der hedder minimum 13.000 eller 15.000 hver måned. Hvordan tog du kontakt til dem? Kan du ikke snakke lidt om det? Jeg startede med, at efter jeg havde snakket med dig omkring, hvad skal jeg gøre, og lige pludselig så tog det bare fart. 4-6 meddelelser på under en time. Man har set så mange af de her med online kurser og sådan noget. Og i forhold til dig, der virkede du bare som den mest realistiske. Og ja, det har også vist sig at være rigtigt. Vil du anbefale mit coachingforløb, freelance mesterklasse og mig som coach? Jeg vil 100% anbefale dig. Hey Kenneth, vil du ikke lige præsentere dig selv? Bare lige sådan, ja, navn, alder og hvorfor du ligesom startede på mit forløb. Jo, mit navn er Kenneth, jeg er 25 år gammel. Jeg startede i Kasper forløb, da jeg ville have mere frihed. Jeg ville have mere økonomisk frihed. Og så vil jeg bare gerne hjælpe andre. Have en større virkning på folk. Noget, der ligesom giver mening. Ja. Hvor man føler, at man giver noget til andre. Bestemt. Bestemt. Og det er jo egentlig også det, vi gør, for dem, der ser med måske. Altså, prøv at snakke lidt om det, i forhold til, hvad din service er. Det der med markedsføring og salg. Hvordan er det egentlig, vi hjælper andre virksomheder, bare for dem, som ikke helt forstår det? Jamen, vi hjælper jo andre ved, at vi hjælper dem med at gro deres sociale medier og få trafik på deres sociale medier, som udleder til kunder til dem. Og så giver de os et lille beløb hver måned, som vi så får, fordi vi hjælper dem med sociale medier, eller hvad det nu er, vi hjælper dem med, hvis vi har noget andet, vi kan hjælpe kunderne med. Og ja, lille beløb, det kan jo være alt fra 5.000, 15.000, jeg har set nogen, der lukker dem til 20.000. Ja, altså det er også det mål. Du har fået dit første samarbejde her efter en måned i mit forløb. Forhåbentlig et langt samarbejde, hvor du kan lukke dem til sådan 15.000 om måneden. Jo, planen er, at vi laver en aftale, der hedder at minimum 13.000 eller 15.000 hver måned. Ja, og kunne du ikke snakke lidt omkring, det er jo dit første samarbejde her efter lidt over en måned i mit forløb. Hvordan fik du det samarbejde? Altså, hvad laver de, den virksomhed, og hvordan tog du kontakt til dem? Kan du ikke snakke lidt om det? Jeg startede med, at efter jeg havde snakket med dig omkring, jamen okay, nu er jeg nået så langt her, hvad skal jeg gøre, og nu har jeg lavet den her e-mail. Skal jeg sende den til e-mails, eller hvad, eller skal jeg, hvordan og noget? Så fortalte du mig, jamen du kan jo gå ind i diverse grupper af steder, du sådan bor i nærheden af, og lægge det op der, og så lave det op til et opslag og sådan noget. Og det gjorde jeg, og jeg tænkte, at det der er sgu nok ikke nogen, der reagerer på. Og lige pludselig så tog det bare fart. Altså jeg tror, jeg fik 4-6 meddelelser på under en time omkring, at hey, det kunne vi godt være interesseret i, og en masse ting. Og selvfølgelig var der nogen, der var også lidt, og så var der den ene kunde her, og hun laver samtale- og kropsterapeut. Okay. Og så hun er en slags massør, psykolog-agtig et eller andet, og er selvstændig. Man har arbejdet med det rigtig længe. Mm-hmm. Og så tænkte hun, jamen for at hun ligesom kunne få et boost på sine sociale medier og nå ud til sin målgruppe, ja, så ville hun da gerne lige høre, hvad det var for noget. Selvfølgelig. Og vi skrev så sammen og fik en samtale, og så var vi sådan lidt, jamen vi var meget enige om meget tingene. Mm-hmm. Friheden og økonomisk frihed og ligesom kunne gøre, hvad man har lyst til. Ja. Så allerede ved første opkald, synes jeg, at vi klikkede rigtig godt. Derfra bookede vi jo bare videre på intro-callet og så demo-callet også, som blev lukket her for sidste uge. Ja, mega fedt. Så du brugte min salgsstrategi i forhold til det med at først få dem på et intro-kald, og så få dem på et demo-kald. Ja, lige præcis. Ja, mega fedt, Kenneth, ærligt. Og prøv lige at snakke til folk derude i forhold til, havde du noget tidlig erfaring? Er du en eller anden, altså har du et eller andet naturtalent for det her? Eller hvordan, altså kan alle gøre det, som du lige gjorde? Alle kan gøre det, hvis de arbejder nok for det. Jeg vil nærmere sige, at dem, der bærer viljen i hjertet, ja, kan alt. Er du passioneret nok omkring det og ved det her nok, jamen så kan det også godt lade sig gøre, hvis du giver dig nok. 100%. Og nej, jeg har ikke nogen tidlig erfaring med det overhovedet. Jeg har lidt, meget, meget, meget lidt salg i forhold til, at jeg har været fliserenser, hvor vi har lavet noget kørende salg, mm-hmm, hvor det har været sådan noget dør til dør, men det har været meget, meget lidt. Så, ja, så jeg har ikke super meget erfaring inden for det, nej. Nej, og det er jo derfor, jeg også er pisse stolt, fordi du har ikke noget erfaring før. Du startede på mit forløb helt uvidende om hele den her verden, og allerede på en måned har du rykket dig sindssygt meget. Ja. Prøv at snakke lidt, nu vi snakker sådan omkring det der med, at du har lukket en kunde og sådan ting. Prøv at snakke rent personligt i forhold til dine vaner og rutiner, i forhold til, du havde noget med noget cola, du drak alt for meget af, og sådan noget. Prøv at snakke lidt omkring sådan dine vaner og rutiner, hvad der ellers sådan har ændret sig for dig.
Jamen, mine vaner og rutiner har rykket sig rigtig meget, efter jeg startede på dit løb. Jeg havde ikke regnet med, at det ville rykke så meget på det. Jeg havde haft tankerne, inden jeg startede med, at der var nogle ting, der skulle laves om, men jeg har bare ikke haft den her mentalitet omkring, hvad kræver det egentlig. Da jeg så kom ind i det forløb og så det her mindset-forløb, der kunne jeg bare, okay, jamen, jeg bliver nødt til at gøre noget nu, for ellers så ender jeg sikkert bare med at være en eller anden, der ikke rigtig har styr på noget overhovedet. Så jeg begyndte at fokusere mere på at cutte alt det usunde fra. Cola, slik, chips, energidrik. Og cola specielt, da jeg havde et kæmpe forbrug af det på et tidspunkt. Altså, det var så slemt, at hver morgen, så var det bare det første, jeg skulle have. Og til sidst, så kunne jeg bare se, okay, det her, det går sgu ikke. Altså, det er ikke sundt for hverken krop og sjæl, altså. Nej. Så der valgte jeg også bare, altså, der trappede jeg stille og roligt ned på det. Og nu efter jeg har valgt at tage dit forløb, så har jeg bare kunne se, okay, men jeg er nødt til at stoppe det nu her, fordi at det er med til ligesom at give en hvad skal man kalde det, sådan, at du bliver doven, og du bliver mættet af det meget hurtigt. Ja, og så er det jo bare ikke sundt, og det passer også rigtig godt med, når jeg begyndte at træne. Så det her med at spise sukker og drikke sukker, det hjælper ikke rigtig på det, hvis man vil i bedre form. Spot on, spot on. Så vi starter ligesom med at bygge dit fundament, ikke også? Få styr på vaner, rutiner, og hvad du spiser, hvad du fylder dit hoved og krop med. Og det var så det, der gjorde, at du rent faktisk kunne tage den nye energi, du har fået, og så putte ind i noget arbejde, og så allerede ligesom få sådan, du ved, begynde at få dit første samarbejde efter en måned. Altså, det er virkelig nice, virkelig nice. Det ved jeg ikke, hvad med sådan familie og venner? Altså, har du fortalt dem, at du startede på det her, den her nye ting, eller er du sådan meget alene med det, eller hvordan har folk reageret på det? Jeg har fortalt min far det, og han var meget sådan lidt i starten, sådan, altså, okay, hvad er det for noget, og sådan noget. Så måtte jeg fortælle ham, hvad det var, og sådan, okay, jamen, det lyder da meget fedt, og sådan noget. Men, og så måtte jeg så fortalte jeg ham så, hvad jeg havde givet for det, og så var han sådan, er du sikker på det her? Altså, springer man ikke ud i det, så finder man ikke ud af det. Og jeg sagde til ham, men, altså, jeg har tit overvejet at gøre det, men der har bare været så mange perspektiver, hvor man sådan lidt, ah, det her, det virker sgu godt til at være sandt, og alt det her. Og så har jeg fortalt nogle af mine venner det, og nogle af dem er rigtig støttende, og så er nogle af dem, jeg ikke har fortalt det til, fordi jeg er sådan lidt ikke sikker på, hvordan de vil reagere på det. Man Ja. behøver heller ikke at fortælle dem alt. Så. Nej, nej, og det er også det, at folk, de har jo altid en holdning, ikke også, når det kommer til sådan noget med coaching og online kursus og sådan ting. Har du et råd til folk derude, end den person, der måske sidder og sådan lidt, jeg overvejer at starte, men jeg er bange for at tage det første skridt. Har du et råd til den person? Så jeg vil sige, hvis du føler for at gøre det, spring ud i det, og så find ud af, om det er noget for dig. Ligger der et beløb, jamen, så må man jo tage den derfra. Altså, du finder ikke ud af det, hvis du ikke springer ud i det. Og jeg vil nærmere sige, at altså, det kan godt være, at det ender med, at de finder en, der måske ikke er the real deal, men så har man lært af det. Ja. Altså. Ja, og det kan du selvfølgelig ikke snakke om, men i forhold til mit forløb, altså freelance masterclass og sådan ting, de videoer, der er derinde i, og kommunikation med mig og sådan ting, altså hvad er din oplevelse sådan været indtil videre i forhold til det? Men helt fra starten af, der har jeg haft en kæmpe fra første opkald med Oscar, der var det bare sådan lidt, okay, det her, det er rigtigt nok. Rigtig god samtale, og han var mega god, da jeg så kom ind og sådan noget, og man fik introduceret sig og sådan noget, alle folk var mødekommende, og hele forløbet ligger bare så nemt tilgang, altså, at det er nemt at tilgå, Ja. altså, det er til at finde rundt i. Og det her med, at man bare kan skrive på dig til Instagram, eller til dig på Instagram, er jo mega fedt. Og hvis man så lige har brug for at tage en snak om et eller andet, om det er forløbet eller noget helt tredje, så er du bare klar rigtig hurtigt til lige at sige, okay, jamen, vi kan booke et møde her. Ja. Så hvad vil du sige, kommunikationen er? Fordi du ved, der er nogle kursuser derude, der er det meget sådan, jeg har selv været en del af dem, så sidder man med 40 andre. Er mit kursus, er det så personligt, som folk siger? Altså, hvordan er mit kursus sådan personligt? Ja, jeg vil sige, det er rigtig personligt. Der er ikke 10.000 mennesker inde i forløbet, og jeg ser mange af dem, de kan rigtig meget af det selv. Og så er der andre gange, hvor de måske lige skal have noget hjælp. Men i forhold til det her forløb og det andet, jeg har været på, som var et engelsk, der er det her meget mere personligt i forhold til, at man kan snakke med dig, og man kan skrive til dig om alt og ingenting. Så der vil jeg sige, det er rigtig, rigtig personligt. Ja, igen, lige for at snakke lidt mere om dig, altså din transformation, du er gået igennem i forhold til, at du har nærmest slået din addiction i form af cola,
Du har fået meget bedre vaner og rutiner. Du har lukket et første samarbejde og allerede nu begyndt at få salgsdelen på plads også. Hvad har været sådan hovedfaktoren til, at du har lavet den her transformation på, ja, lidt over en måned? Jamen, det har været, at jeg vil bare så hurtigt gerne i gang, og ja, så hurtigt som muligt faktisk bare altså, tjene mine første penge. Så det har været hovedfaktoren, og så bare det her med, at det her med 9-5 arbejde, altså, det er jo bare sådan noget, altså, jeg har bare sådan, jeg vil bare gerne ud af det, og så bare ligesom kunne leve af bare at arbejde online, og hjælpe folk online, og ja, arbejde fra hvor jeg vil, og hvornår jeg vil. Ja. Og man kan sige, nu skal du lige igen dit første samarbejde her, få så meget værdi ud af det som muligt. Men har du blot én kunde mere, to kunder mere, så er det lige før, du skal overveje at sige dit job op. Ja, altså nu har jeg jo allerede lavet en prisliste på det, og der har jeg jo sådan set regnet på, at hvis jeg fik 3 kunder med den dyreste, jeg har, Ja. som ligger, og så alt, det er jo så 65.000 kroner. Allerede der kan jeg jo sige mit job op, fordi det er jo nærmest, altså det er jo tredoblet det, jeg tjener nu jo. Ja. Allerede der vil jeg jo kunne sige mit job op. Ja. Og det er måske også det, der er vigtigt for folk at vide derude. Altså, man kan virkelig tjene mange penge i den her branche, men det er selvfølgelig også risikabelt, fordi hvad nu, hvis man mister sin kunde, så kan man gå fra en, som ikke har tjent så meget. Så der er selvfølgelig fordele og ulemper. Man kan have et normalt arbejde, så ved du, hvad du tjener. Men i den her branche, der kan det gå meget op og ned, ikke også? Så det kræver måske også, at man er villig til at løbe den risici, ikke også? Men det var du. Hvad gjorde, at du ligesom bare sagde, nu tager jeg fandme chancen. Nu starter jeg op på det her. Nu løber jeg den risiko. Jeg var sådan lidt til at starte med, at skulle man starte, fordi jeg var sådan, jeg skulle på ferie lige om lidt, og sådan noget, og sagde, okay, måske kan jeg gøre det efter ferien. Men så var jeg bare sådan lidt, okay, hvis jeg først venter til efter ferien, så har jeg sikkert kommet på andre tanker, og så kommer det sikkert ikke til at ske alligevel. Så jeg var bare sådan lidt, okay, nu er det bare nu eller aldrig. Grunden til, at jeg sådan, valgte at join forløbet, var simpelthen det her med, at man har set så mange af de her, der med online kurser og sådan noget. Og i forhold til dig, der virkede du bare som den mest realistiske. Og Ja. det har jo også vist sig at være rigtigt. Ja. Vil du anbefale mit coachingforløb freelance mesterklasse og mig som coach, vil du anbefale det til andre, og hvis ja, hvorfor? Bestemt, det vil jeg gøre, fordi det er så personligt, som det er. Og man ser dig over alt på sociale medier og i nyheder, og du har været i de forskellige nyheder. Og du gør jo faktisk det, som mange andre ikke gør. Og du lever den livsstil, som du realiteten ser, at vi andre kan få på en eller anden måde, ikke? Hvor de andre, de måske bare sidder på et kontor et eller andet sted. Så der rejser du faktisk jorden rundt, ja, og lever livet, og stadig har dit coaching og din virksomhed ved siden af også. Jeg vil 100% anbefale dig. Det sætter jeg sgu pris på, Kenneth. Det er igen, et er at have nogen i forløbet som dig, som rent faktisk igen, du eksekverer på tingene, du sidder ikke bare og ingenting, du rent faktisk gør tingene, og så dit feedback der, det sætter jeg fandme pris på. Det skal du vide. Hvordan er det for, nu skal jeg nok snart lade dig gå, men i forhold til, hvordan er det sådan for begyndere, hjælper jeg en i gang? Hvordan er kommunikationen? Får man den hjælp til at starte med, man har brug for, hvis man er sådan lidt ny til det? Ja, det vil jeg sige. Altså for mig, der har der været rigtig mange spørgsmål i forhold til, hvordan gør man det her, og hvordan gør man det her. Men når man ligesom har alle redskaberne i forløbet til både mindset, men også moduler til ligesom at komme i gang, og hvad er sociale medier og alt det her, så vil jeg sige, at forløbet er rigtig begyndervenligt. Og igen, hvis der er spørgsmål, hvor du sådan tænker, at det her, det fatter jeg ingenting af, så sidder du bare klar til at kan besvare spørgsmålet. Ja. Og så lige et til sidste spørgsmål. I forhold til den kunde, du har startet et samarbejde med, og lige stadigvæk lige i forhandlingsfasen, ikke også? Hvad er målet for den kunde? Altså, hvor meget regner du med at lukke den kunde til sådan hver måned? Altså, hvilken pakke? Hvor meget per kunde? Jamen igen, hun er meget ny nu her. Hun startede som selvstændig i februar. Og lige nu, der kører vi det her med, at vi starter med videoerne. Men jeg regner med, at til at starte med, når vi ligesom har været i gang, og hun kan se, okay, jamen, vi kan godt lave resultater. Så til at starte med, så vil den i hvert fald hedde 13.000. Ja. Og hvis hun så ender med at sige, okay, jamen, jeg kan se, at jeg får mere frihed af, at du lægger dem op for mig, så går vi så lige det skridt længere, fordi så er det jo så en ekstra ydelse, der ligesom kommer oven i det også. Ja, så det kan godt være, at du starter på 13.000 kroner, men det vil ikke overraske mig, hvis om 2 måneder, at hun ligger på 20.000 kroner om måneden. Bare fordi hun kan se al den værdi, også du skaber. Så det er meget spændende at følge med i. Jeg kan heller ikke vente til at have mødet med en på torsdag. Ja, det bliver godt. Jeg krydser fingre for, at det går godt. Og super. Kenneth, hvis alt går, som det skal, hvor er du så om 5 år? Hvis alt går, som jeg vil have det, så bor jeg i hvert fald ikke i Danmark om 5 år, det er helt sikkert. Fedt.
Og så ligger jeg med en indkomst, der i hvert fald hedder over 60-70.000 om måneden. Ja, cool. Jamen, hvis du holder det her tempo, altså, så er det jo ikke, så er det på ingen måde urealistisk. Så Nej. det er fint. Jamen, Kenneth, jeg vil gerne takke dig for at være med i det her. Jeg sætter pris på det. Jeg ved, der er også mange, som ser med måske, som sætter pris på det. Så ja, det er godt. Fortsæt god dag, ikke også, min ven? I lige måde. Det er godt. Vi snakkes. Hej. Hej.